Sådan, yes. Hej og velkommen til jagten på The Big One. Vi er ude på sådan en lille fisketur her. Og i dag har vi Jakob med. Simpelthen. Fra hans egen kanal der. Og Mads og mig selv. Det er fantastisk. Yes. Så nu mangler vi bare, at jeg får fanget den første gedde her lige om lidt. Følg med nu, for det gør jeg nu. Og mærke noget, Mads. Er du det? For helvede. Hvad er det for en, du kører med? Sådan. Så har Jakob en på en gang her. Pis. Første kast for begge to. Anden kast. Jamen, så er de her. Ej, satan. Jeg synes, det er en dårlig fisketur, ja. De har begge to haft bid. Jeg har ikke haft noget endnu. Hvad er det galt? Det er den gamle Nu kører jeg jo så lige en grælfarve. I andre kører naturlig havn. Er det ikke en naturlig farve, du har, Jakob? Han er vant til at fiske med mig. Det er på kryds og tværs og alt muligt. Det er sjovt, ikke også, vi har haft så... Eller I har haft så mange hugger, vi ikke? Jeg har ikke mærket en ski. Det bliver vildt, det her, altså. Ja. Det er ikke fedt, det var bunden der, nej, den står igen, det er det. Har du lagt den her i græs, eller hvad? Så er vi fladgået under her. Det er spændende. Ja, så må vi se, om det er fisk til Jakob her. Om vi kan være, vi kan være heldige. Den står pæn. Prøv ikke det der, hvad er tid til? Prøv, ja. Du prøver? Ja. Nej, eller hvad? Okay. Det var meget i mit tilfælde. Ja. Ej, det er en bitte en. Ej, ja, men det er en gedde. Det er lige før, vi kan fiske med den der. Nej, jeg tror, det er en gedde. Er det en gedde, det der? Eller er det bare en stor gedde? Ja, det er en af de grove. For hævlen der. Men det er en fisk. Åh, for at stå nalleren. Ja, den er ikke... Nej, jeg tænker, du må godt bare lade bare få den... Jamen, tillykke med den første fisk. Ja, der er nogle grove nogen her i Nordjylland. Jeg kan godt se, det er de store... Men det er en fisk, og det er fedt. Min første nordvestjyske gedde i... Fedt. Nå. Så er vi i gang. Jamen, der er altså bare noget fedt ved at se det der flotte, der bare... Ja, det er ikke så tos. Så er der Jens en af de helt store skaller på her. Ja, det er en af de grove. Det er en af de grove. Med den størrelse fisk, jeg fik på, så blev vi enige om, at så må det nok være en lille. Og Mads, han står her og... Og jigger med en på samme størrelse, eller hvad, Mads? Hvor stor er det en? Den er godt nok større end din. Nå, okay. Nå. Så har vi et par fløjet ude. Ja, men det skal jeg næsten ikke ret meget til. Nej. Det er ikke mig. Nej. Men den er der. Ja. Han har ikke rødt lige den endnu. Jo. Åh, øv. Øv. Han har rørt lige den. Ja. Den behøver du heller ikke tanke til. Ja, det er en... Ja. Quick release, nej.
Ej, vi vil godt have et ordentligt billede, Mads. Ja, der er flere gældegræs på den. Ja, tak. Ja, ja. Åh, ja. Den har fået et ordentligt... Den har fået et hak, der. Ja, ja. Hup. Ud igen. Sådan. Sådan. Godt. Fedt. Ja. Kom til lykke der med det så, Mads. Ja, tak. Hvordan er, så står der 1-1-0. Ja. Hvorfor kom du over? Det var jo ligesom min plads, det her, til den her side, Mads. Kan så gå væk med dig? Vi er ikke konkurrence eller sådan. Det gør vi overhovedet ikke. Nej, det er det ikke. Vi fisker jo hold, Mads. Hold, det var ikke, du var holdt. Jo. Det her team, vi har fået to fisk nu, sammen. Så. Så. Fy. Nej. Nå, jeg er ikke med på team engang. Nej, du kører dit eget. Åh, for helvede. Nå. Det er jo hvad? Simpelthen, Mads. Nå, men det var godt med en fisk. Nå, Jens. Jeg kan jo ikke fange så lille en der, så skal de jo have jagten på det små luren, det kan du jo godt se. Det går jo ikke. Det går jeg sådan set også meget godt. Det er sådan en, der har været fisket fuldstændig død. Okay. Vi var derude en del nogle gange nu her. Ja. Der fik faktisk en del livet. Ja, okay. Så der er begyndt at komme lidt igen. Nej, der har vi. Jeg tror ikke bare, du skal tage den. Ja, en lille skalle derfor. Yes. Ja, ah, bedre den der, ikke? Ah. Oh, det er så fint nu. Åh, oh, den er okay. Så står Jens med en god fisk. Den sidder også helt i læben bare. Rør lige den, Mads! Ja. Ah, nu taler den. Oh. Har du? Nej! Det er også lige i læb. Ja. Ja, det er bedre end den der. Så. Det er en fin en. Ja, lidt bedre. Så er lige for, at vi bare skulle køre bundstænger herude. Måske. Jeg er lige herinde op til kamera. Jeg har også. I kan jo måle dem på måtten, hvis det er, men det er. Ja. Yes. Den er okay. På en kæmpe skalle. Var det sådan, det var, Mads? Den der. Den er fandme mindre end den, vi har fanget. Nej. Prøv at se min hånd, mand. Nu skal jeg prøve lige at holde den frem. På grund af din gide. Skal jeg lige holde den lidt frem her. Så, Mads. Ingen kaninører. Ingenting. Ej, den er ikke. Sådan er den. Så releaser vi den. Den er frisk. Kan den komme ud? Er det rigtigt? Cool. Fedt. Er kameraet tændt? Nej, nu må jeg bare lige... Se om den trækker noget. Den løber ud af. Ja. Det vil også bare være vigtigt. Så nu vil vi se. Så har Jakob måske en her. Hvis vi er heldige. Tag den nu. Det er ikke sikkert, det skal prøve. Hvor ikke det er... Jo, det er bare... Ja. Den er også skallen. Nå, den er nejle skallen. Ja. Ah, så fik den der noget ud af. Der var helt klart sådan et træk. Ja. Ja. Vil du videre, eller skal vi sætte herpå? Nej, prøv du igen så. Jeg har en, tror jeg. Ja. Ja. Jeg har rent den lige smerten, tror jeg. Det står Jens med. Jeg kører op her, og... Det er vi slimmer. Ja, der er en god lidt, skal jeg, ikke? Vi skal bare snakke.
snakke om, vi skal videre. Ja, nu er vi videre. Nu stopper. Den er der. Ja. Ja, der er stort. Er den okay? Ja, jeg lander den derovre. Måske, ja. Ej, jo, den er fint. Det er godt. Sådan, Jens. Yes. Er dig, der bløder? Nej, jeg tror, det er gæde. Nej, det er mig. Yes! Godt dig, ja. Er vi på hold sammen stadigvæk, eller hvad, hvad tænker du? Hvad, Mads? Er vi på hold sammen, eller hvad? Nå, vil I videre nu, eller hvad vil I? Vi har fanget fire gedder. Vil I videre, eller hvad vil I? Ja, nu skal I jo vælge. Det er spændende ikke nemt, det. Det er sådan på kurs og tværs af os andre, ja. Står ned. Min den flyder, sgu. Derfor, jeg vil jo have suspending. Jeg gider ikke flow det. Nu er den da helt gal med den vind der. Hvad sker der for den? Ja.